God dag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen. Vi er nået til episode 47 i sæson 1, hvor vi er Frankrig, og vi er så småt ved at indlede os på, belære os på og skulle i krig med Bourgogne. Peace offer fra Lüneburg. White peace. Fint. Passer mig godt. Bare lige have vores... Skal jeg se noget herinde. Jeg skal lige være helt sikker, hvorfor jeg stadigvæk ham der. Åh nej. Klassisk fejl. Nå, glem det. Det går nok. Charles, han kommer herover. Og vi kan gå herinde og se, hvad vi kan købe nu. Vi køber sådan en der, så gør vi det. There is currently 1% chance each day that a new mercenary will become available. Okay. Godt for dem. Catalonia, de står her. Klar. Apparat. Godt. Jeg er ikke sikker på, at min flåde den er helt klar og parat. Nå, så gik de i krig med Sabotek, det må de jo om. Peace offers... Nej. Næ. White peace. Ik? Kan I forstå det? White peace. Det var da underligt, det gjorde det. Men jeg er sgu da kold. Lithuania, godt. Nå, så lad os komme i gang med den her krig. Ja. Bourgogne. Din gamle svinger. Du er... Det er faktisk i krig med Sabotek. De er ikke i krig med nogen. Nå, Bourgogne, Spain, Fes er de... De er allieret med Fes. Nå, Fes som jeg er tvang. Ja, okay. Ja. Godt nok. Super duper. Lad os nu bare komme i gang med den her krig. Declare war. Og det vi skal have, det er jo selvfølgelig Nevers, eller hvad delen det nu hedder. Det er det, vi har tænkt os at tage. Og Norge. Jamen lad os da bare få Danmark med i den her krig. Det er begrænset, hvad... Hvad det kan hjælpe med. Ja, lad os bare få dem med. Du går derind. Og så går du tilbage til Champagne. Okay. Og den herover. Den skal så tage alt det der væk og alt det der væk. Og så går ham herind med Catalonia også, ikke? Fint. Godt, så er vi enige. Går du bare derover. Går du derover, så går du tilbage igen. Smadrer den burgundiske her der. Det forsvandt også. Ja. Nu skal jeg lige huske noget her. Skynd du dig ind til Holland. Lidt hurtigt. England har en flåde der. Prøv at se, om det på nogen måde er muligt, nu er jeg rigtig dristig, på nogen måde egentlig er muligt lige at få Cut Production Investment. Var det sindssygt, så var det lige præcis det, jeg valgte. Så bliver jeg først færdig. Nå, ja. Vi går ind med den her igen. Men så burde den her vel egentlig være klar. Hvorfor er den ikke det? Nogen der er meget skadet her. En flyt. Jamen så må den jo dø.
gammelt udtjent skib her. Nå, så sejler vi herind med vores fine her. Jeg er ikke bange af mig, i hvert fald. Hvis der er nogen, der siger det, så lyver de. Men jeg vil gerne tvinge dem til at skrubbe af. Af H til. Af Helgoland til. Okay. Race Vortex lyder vist som en god, smart plan her. Ja. En lille mercenary her. Kan vide, hvad sådan en kanon der, den koster 124. Hvem er jeg egentlig i krig med? Er ikke... Okay. Så de har ikke valgt at bringe Spanien ind i det her. Stærkt. Vi gør det, at vi siger, at det tager siege. Det gør vi ikke, nej. Vi lader ham her, Mr. Jekyll, stå her selv. Sammen med... 4.000 mand. Og så lavede jeg den samme dejlige fejl, som jeg altid laver. Jeg valgte de forkerte. Sådan der. Og resten går til bare ro. Barui. Nå. Det havde jeg slet ikke lagt mærke til, det her Russia og dem, de var kommet herover. Jeg ved ikke engang, om jeg har tid til at gå op og smadre dem. 16. Jeg er også level 16. Det kunne jeg ikke se der, men det ved jeg. lad os bare gå op og smadre dem. Bare kom ind og ødelægge dem. Dræbe dem. Nej, det vil vi sindssygt ikke. Sådan der, fint. Går bare videre. Okay, der fik Sverige lige hvad? Okay, jeg troede, jeg havde klart den stærkeste her der. Damn! Flygt du lige derovre. Damn! Okay. Der fik jeg da lige... på munden der. Okay. Jeps. Men lad os gå ind her. Hvor har vi Merchant Mac? De er her. De kan få lov til at være stødtrop herovre i... Jeg gerne prøve at slås med den her flåde, hvis de gerne vil. Hvis det er det, de synes, der er sjovt. Okay, de er på vej ind her i Champagne. Skal vi se, hvad kan vi forsvare os med? Ikke hat og nøgler. Hat og kyse. Men den har, de har en leder. Jeg skal se på ham her, der står her. Og ham, der står her. Det er jo ingenting værd i forhold til dem, jeg havde tidligere. Og hvad kan de forsvare sig med i regel? Woods. Vi prøver. Hvad har de lite? Det er faktisk ikke rigtig nogen lite. Vi kan nå derop til den 8. juli. De kan nå væk også. Og vi kan nå at fange dem. Fint.
Så skrub af med jer. Okay, the nations of Inca are starting to become westernized. Wow. De er på vej til Liège. Det må vi gerne. Vi går op og prøver at se, om vi kan få fjernet de her svenskere, der står her. Okay, hvorfor bliver jeg snydt hver gang? Jeg bliver simpelthen snydt hver gang. Det ser ud som om, der står... Ja, 25. Det gør der bare så slet ikke. Der står bare en milliard millioner. Jeg skal huske eksamen for. Jeg skal simpelthen bare huske at kigge. Svær er det, ikke? Men det er åbenbart svært nok. Så var det svenske flåde der. Se om jeg vinder. Så røg den sig. Fik den sig lige en tur. Har jeg mistet en stor del af min her? Nu skal de være helt sikre. Nej, det har jeg ikke. Okay, mange. Jeg har en der. Den ser jo fin ud. Nu går det op. Har vi så ellers? Så har vi en her der, en her der. Den her, der står der. Og den står der, og den står der. Okay. Så prøv at komme ind her. Så lav det der til en stor kæmpe her. 54.000. Kan der stå det der? Det kan der godt. Ja, den kan vi godt gå op og udrydde, den her her. Godt. Rigtig fint. Godt, så fik vi ham ind, som er en milliard år gammel. Det er også okay. Det kan vi godt leve med. Står der en lille her der, den kan vi også godt lide og gøre noget ved. Farvel med den. Og nu er det så, jeg kigger igen. Der står ikke 2.000 mand der, vel? Altså 2 milliarder mænd der, vel? Står kun en lille bitte her der. Godt. Væk med den. Og så har vi noget hernede også. Som vi så godt kunne tænke os at smadre yderligere. Der røg Bourgogne også. Med 4.000 mand, det er altså rimelig... Nå, Catalonia gik også noget hjælp til sidst. Men ellers var det rimelig imponerende, vil jeg sige. Russia. Jamen, war score. Jamen, det er fint nok. Length of war. Det ser ud som om length of war, den tæller lidt for mig her. Det er fint. Jamen, jeg kan da godt offer. Altså, hvis det skulle være, jeg kan godt offer, og vi consider defeat. Det kan vi godt gå med til. Men jeg skal nok ikke regne med. De der mercenaries der. De må godt gå til Nemours. De resten der går lige ned og smadrer dem her. Og så går de til Lefrance. De smadrer så ikke noget. Er de på vej væk eller hvad? Russerne eller? Er ikke i krig med dem mere eller? Fatter jeg bare hat af hvad der sker. Det er nok nærmere det sidste. Hvad siger I så? Dem må jeg kunne sige nej, det vil de ikke. Så begynder at bevæge sig heropad. Ja. Lad os bare splitte her. Godt. Så er vi da ved at være klar. Til hvis Portugal igen vil ind og prøve at bare videre. Jeg kan få 24 point mere. Jeg ved ikke helt hvad det koster. Jeg skal gå ind og kigge på Spanien her. Hvis jeg nu skulle. Det vil jeg næppe nogensinde give mig. Hvad mangler jeg? Rivalry attitude, Spanish opinion about. Ja. Ja. Det er du ikke så meget at gøre ved.
kunne jo improve relations med dem, men bange for, at det ikke ændrer pisse meget. Lad os få os flået til K. Lad os komme derovre med en her. Okay, vi har mistet en advisor. Spire fence. Hvad skal jeg bruge spire fence til? Ja, jeg skal jo få point. Men lige nu har jeg faktisk ikke brug for point på helt samme måde. Lad os bare snuppe noget global trade power her i stedet for. Der røg noget af deres flåde. Englændernes flåde. Altså hvis jeg kan sætte og tage englænderne sådan lidt bid for bid her, så vil det jo sådan set være klart det fedeste. Fint. Limbourg. Hvad skal man videre? Auvergne. Så er der gået en måned, som jeg... Det var ikke nok reparation, eller hvad? Der er del med nogle af dem, som stadigvæk... Nå. Paul Pil. Okay. Ja, ja. Den meget, meget kendte Paul Pil. Og så fik vi den. Nu mistede vi også et par skib, men sådan er det. Vi mistede... Okay. Det går nok. De mistede 18 af de stærke. Jeg skal lige se England, hvordan ser deres navy ud. Det kan da ikke være sådan, at de... kan ikke se helt god ud efterhånden. Lightships har de stadig masser af, men de store... Det er ved at... Det vil jeg gå af hovedet til. Hvad kan vi få som næste? Naval Drill. Recover Navy Morale. Ja, det er fint nok. Det kunne jo godt have gået efter det der, men ja. Det bliver det næste. Det bliver det næste. Hvornår... Holder den op med det der? 6 år endnu. Det bliver et stykke tid til. Så lad os gå ind og bruge nogle diplomatiske point her. Mint. Jamen endelig da. Okay, og så tager jeg selvfølgelig Gilde France først, det er klart. Det ved hele verden jo, det giver meget, meget mening. Kæmpestor mening. Og spørgsmålet jo, om vi overhovedet får lov at... Hvis jeg går ind og kigger her. Hvad har vi så at forestille på Naval? Den ser ikke helt god ud. Hvorfor er den så lav? Buildings in 18 provinces. Skulle jeg ikke lige prøve at... Jeg må heller lige kigge lidt på. For at det op og køre igen. Mercenaries herovre. Så er det dem ind, jeg skal bruge... Tænker 24 skib. Udover det der. Det lader sig ikke gøre jo. Det lader sig ikke gøre. Uden at det skal koste mig en bondegård. Så det her det er repareret. Så er det bare heroppe. Nå, okay, lige før havde de en stor flåde. Men den er så åbenbart forsvundet nu. Sådan der. Og bliver repareret. Kom så. People sampling new religions. Let them. Reverse course. Ja,
Lad os bare... Det er jo som det er. Som det hele tiden har været. Jeg skal have minus 5 i teknologi, og så til gengæld får jeg så lidt i det andet. Hvad skal der her? Der er nogen, der går i land. Spændende, hvem er det, der går i land heroppe? Det var... Den teutonske orden, okay. Jamen, skal vi så ikke lade dem dø? Raoul, du går derover, så går du derover, og så går du tilbage til Ile-France. Man kan jo selvfølgelig godt følge den, men det er jo... gider jeg ikke. Sjovt andet der. Naval Force Limits. Sådan der. Lad os bare få så mange Force Limits, som vi overhovedet kan. Godt. Farvel. The Coast of Holland. Yes. Det er fint nok, så fik jeg så to. Hvad fik jeg så? Var det koks, eller hvad er det? Flyt. Ja, det var det. Det jeg ved ikke, hvad det var. Koks er jo ikke meget værd. Men man må nøjes, hvis det er det, man kan få. Sådan der. Jeg skal prøve at se, om det ikke vil give mening. Det vil faktisk give ret god mening. Og improve relations med nogle af dem her. Over. Serbien måske. Hungary. Nej, jeg har ikke nogen diplomater. Så det går nok. Spanien. Hen ad vejen også. Synes de snart, at de har fået nok tæv, eller hvad? Okay. Hvorfor har jeg low? Hvad har jeg så i den der? Ja, der har jeg high. Fint. Nå, så jeg skal over og negotiate med dem. Det er fint, ja. Det gør jeg lige om lidt. Fint. Lad os få sendt nogle flere steder. Religious Unity, den bliver ved med at ligge der lige i starten af 90'erne. Nej, tror jeg ikke. Vi vil gå med til. Vi vil tænke, jeg meget gerne gå med til. Står de her for attrition herovre? Nej. Jeg skal ikke meget gerne være med til at gå ned og smadre dem hernede. Execute. Wow. Ikke noget complaints. Prestige skal vi nok få en masse af. Om ikke andet, så lader vi smadre portugiserne der. Vel? Vel? Faktisk ikke i tvivl om, at lige så snart... Lige så snart... Okay. Jeg synes ikke, I skal stå i Toledo, faktisk. Det prøver man faktisk ikke særlig meget om. Vi skal over have fat i... Kanneprovinserne herovre. Hvem har jeg egentlig af rivaler? Det har jeg egentlig ikke lige set på for nylig. Ja, Friesland, Burgundy og Utrecht. Friesland. Er de overhovedet stadigvæk nogen power herinde i det her? Østrig. Det ser direkte dumt ud. Så. Men 78%.
om herop. Ja, lige nu får vi jo ikke ret meget ud af det her. Ret meget ud af anstrengelserne. 30 guld. Det koster at være i krig. Nu skal jeg se igen. England. Ja, rimelig flåde. Hvor den så er henne, det er jo så... Prøv at lede efter den. Protect trade. Bordeaux. Lad os bare prøve at sige Bordeaux. Vi kan så prøve noget andet. Så prøver jeg at sige Antwerpen. Så smadrer de svin for søren. Kom nu. Vi skal dø. Og jeg mistede hvad? 3 af de store. 5 lette. Godt, lad os bare komme. Lad os bare komme herind. Så skal vi have repareret med det samme. Og vi kan bygge 7. Det vil sige, betyder at vi bygger 8 galeoner. Okay. Finder vi lige en af dem, og så bygger vi den her i stedet for. Hvis vi kan bygge 8, det kan vi jo så ikke. Kan jeg så se på det ene. Det er sådan set fint nok, det her Battle of Straits of Dover, Battle of Navarre, forskellige battles her, kan jeg se, som giver rigtig fine procenter til mig. France, hvorfor er jeg det? Pøven sådan set ikke. Må godt lade være. Jeg skal også til at se blockaded homeports. Og der er nogen hernede, der synes det er sjovt. Der er gang nede. Gå ind og kigge her. England. Yes, mand. Ved at ryge fuldstændig til jorden. Hvad så med Portugal? Portugal. Ja, det ser også. Jeg er bare godt tilfreds med, at jeg har fået smadret Englands dominans. Det er helt klart. Fantastisk lækkert. Okay, der er en karavel her, som... er der ikke noget, man kan sige? Fjendtligt damaged, detached damaged. Som består af et skib. Så lad os komme derop. Lidt hurtigt. Der røg der 10 af det store skib. Fint. Okay. Det havde jeg ikke lige regnet med. Jeg skulle blive overrumpet på den måde der. Nu mister jeg så nogle skib. Selvfølgelig gør jeg det. 21. Jeg mistede en masse karveller, men de mistede hele deres trade fleet der. Lad mig komme ind til Gascogne lige at slappe lidt af her. Recall diplomat. Ja, okay. Fint. Det må jeg også leve med. Eller, står du ikke? He was loyal to Spain? Okay, det jeg nåede ikke at læse det. My bad. Nej, tak. Vi kan så godt bare lige bruge dem der. Naples merchantman, ja. Godt nok. Jeg kan også få den her op. Lad os da bare få købt den. En ny gruppe af idéer. Men jeg tænker næsten, jeg skal have nogen, som giver noget plus til noget andet. End religious ideas tiltaler meget. Trade, jamen jo flere penge selvfølgelig, jo bedre kører det. Men jeg er ligesom nået et sted, hvor jeg har penge nok, vil jeg næsten sige. Det er meget arrogant, men det har jeg næsten. Vi tager religious ideas.
gør vi ikke. Nej, vi venter lidt. Det haster ikke. Det haster ikke. Skal vi se, om vi ikke lige Picardy kan få lov. Bygge en galleon og en der også. Det vil jeg nemlig gerne lige have lov til. De kommer forbi nu her, hvis de stikker næsen indenfor, så får de et rap over snuden. Godt. Sådan der, og ind til K. Og bliver repareret. Må det snart være færdig med at blive repareret, vel egentlig. Det kan jo ikke tage 100 år. Portugal. Jeg kan få 9 mere. Det vil synes det være rigtig fint. Men jeg mistede en stor del af min flåde, men det er jo... Igen, det er de dårlige skib, der dør først, ikke? Eller, altså, det behøver det ikke nødvendigvis være. Der er faktisk stadig early characters her. Men, også karveller. No. Så det er bare mine early frigates, de har taget her, eller hvad? Irriterende. Nå, hvad har vi heroppe? Vi har både Portugal og Sverige stående heroppe. Fint i 5 år. Cool. Lækkert. Lad os bare få bygget nogle flere galleons her. Ja, jeg gider ikke have fred med alligevel, så det kan I jo godt glemme alt om. Her er det ikke Britannia, der ruler the waves. Det er del med mig. Lad os se. Har de nogen stærke skib? Nej, det er sådan set ikke. Lad os se, jeg kom derop. Få dem smadret. Vi kan jo starte med svenskerne. Og vi fik en galej. Fantastisk. Jamen lad mig bare samle en lille flåde hernede. Det er fint. Må det godt. Ja. Lad os bare suppress. Ah, det er ikke så lang tid. Lad os bare negotiate. Jeg gider ikke lige nu. Så samler vi ud hans. Ups. Mistede jeg noget der? Har det ikke stadig for moral? Det har de. Lad os bare gå vade hernede. Lige få smadret den her. Det er jeg skulle sige fedt. Jeg har bare mistet penge. Det er fint, at penge gør ikke så meget. Recall diplomat. Hvor skal de sende dem hen? Sende dem til Norge? Hop du derop. Og dig, du går op derovre. Godt. Skal se, hvor lang tid jeg sætter det op. Spille nu. Ja, vi må nok have en lille pause her. Og tak fordi I kiggede med. I skal være velkommen til at lægge et lille like, hvis I synes det har været fint nok det her. Så vender vi tilbage med resten af den her krig. Snarest muligt. Tak fordi I kiggede med.